Og når det føles nemt at starte, så bliver det altså også nemmere at holde fast. Når træning kræver pakning af taske, planlægning og transport, så er det så nemt at udskyde. Men med hjemmetræning, der er du altså i gang 30 sekunder. Du behøver altså ikke kæmpe sessions hver gang du træner. Til 20 minutter flere gange om ugen slår altså den her alt eller intet tilgang. Mange føler sig mere afslappet derhjemme, når de træner. Der er ikke nogen kø til udstyr, og der er ikke nogen, der kigger. Det er vitterligt bare dig og din træning. Det er altså derfor, at YarFit fungerer for rigtig mange mennesker. Du kan justere modstanden op til 145 kilo, så du kan bygge på i dit helt eget tempo. Du får adgang til YarFit-appen med programmer til alle niveauer, inklusiv mit eget træningsprogram, samt et fællesskab, hvor både trænere og medlemmer støtter dig hele vejen. Og når det føles nemt at starte, så bliver det altså også nemmere at holde fast.